Shit, jeg ser på den, mand. Patient, hvor hun skal i bad i dag, så hvis du vil prøve at ordne det, så er det jo. Morgen. Jeg hedder Richard. Jeg skal hjælpe dig med at komme i bad i dag. Ej, det skal du da i hvert fald ikke. Er du sygeplejerske? Ja, jeg er sygeplejerske. En mandlig sygeplejerske? Ja. Ej, det vil jeg altså gerne have en kvinde i stedet for. Jeg har det ikke så godt med. Mænd skal røre med mig. Det vil jeg ikke have. Ja, okay. Jeg skal se, hvad jeg kan finde ud af så. Ja. Jeg skal godt nok ikke have en mand til at røre med mig. Ej, det er unaturligt. Jeg må hente en kvinde, ellers så nægter jeg. Så vil jeg ikke i bad. Sådan er det. Hvad ville have, jeg skulle gøre? Tvinge hende? Hej, jeg hedder Richard. Jeg skal hjælpe dig med at komme i bad i dag. Ej, det skal du ikke. Jo, det kan du lige tro. Nej, kom så. Nej, jeg vil have en kvinde! Jeg vil ikke vaske sengen, mand! Nej, så hellere give op og prøve at finde en anden løsning. Det er bedre. Jeg har et problem. Ja. Patienten inde på stue 1 vil ikke i bad. Hun vil have en kvindelig. Nå, for søren da. Ja, Kan du gå ind og snakke med hende? jeg skal prøve og se, om jeg kan få... Ja. Nå, Karina, hvad er det, jeg hører? Du er ikke i bad i dag. Ikke så længe det er en mand, der skal vaske mig. Hvordan kan det være? Jamen, jeg har det skidt med en mand. Ja, Skal røre ved mig. ja, Den eneste, der skal røre ved mig, er mandkøn. Det er min mand. ja. Så Jamen altså, han er ellers rigtig dygtig, Richard. det kan godt være, han er meget dygtig. Men han skal ikke vaske mig. Nej. Men ja, jeg prøver at finde ud af, hvad jeg kan gøre. Ellers så må vi vente til en anden dag. Ja, Yes. det gør vi. Ja. Ej, gud. Sikke en dag.